Hvad der står her. Oplive. Hvornår er man oplive? Hvornår har man det godt? Er det sådan noget, man kan mærke i maven, eller i hovedet, eller i hænderne? Hvad er det sådan, der gør det her? Man bliver hørt. Ja, okay. Og kommer til ord. Så er det ikke noget med respekt? Jo. Så respekt, det er noget med, at man er ligeværdig. Hugo står stille, og du kigger på det. Yeah, he has no contact. Okay, you should try to move it. Yeah, exactly. Yeah, that's right. På Nordfyns Folkehøjskole, lidt uden for Bogense, mødes mange forskellige mennesker fra forskellige kulturer og forskellige lande. Hvad fristes man til at spise, når man er i biografen? Og man kan komme på korte og lange kurser i så forskellige ting som europæisk demokrati, slankeskole, social- og sundhedsarbejde. Der er næsten så mange kalorier i den ene pizza. Som kost og sundhed og sociale kompetencer. Og så er der også en masse valgfag med sang og musik. Drama, værksteder og sport, hvor man er sammen med andre kursister, hvad enten de er kommet helt fra Japan, er nydanskere, nye EU-borgere fra Østeuropa, eller mennesker, der har et eller andet handicap. Ja, nok er det. Brændende kærlighed. Ja. På Nordfyns Folkehøjskole, der er der ingen dumme mennesker. Det er folk med forskellige ressourcer. Nogle er dygtige til ord, nogle er dygtige til matematik eller til logisk tænkning. Summer loving, happier blast. Summer loving, happens so fast. Andre er dygtige til musik eller sang. Andre er dygtige til at være sociale. Andre er dygtige til at dyrke naturen og opleve naturen og forstå naturen. Og alle andre er dygtige med hænderne til det praktiske, det kreative arbejde. Og det vi gør på vores skole, det er, at vi tager udgangspunkt i de ressourcer, som hver enkelt elev har. My name is Gunders, and jeg kommer fra Letland. Jeg hedder Hans Peter Elkær og går på Kost og Sundhedslinjen. Jeg hedder Mohammed, og jeg kommer fra Irak. My name is Marta, and I come from Poland. Jeg hedder Jakobsen. Ja, og det hold, du går på, hvad hedder det? Det her Slankebøfferne. Jeg vil gerne lære bedre at skrive og læse, og også at tale bedre. Jeg vil lære social welfare. Jeg hedder Christina Landin, og min hold er Kost og Sundhed. Ja. Hvorfor har du startet her på skolen? Fordi jeg godt vil tage mig. Flot, Pia, du har tabt dig. Så er du dernede på under 100 nu. Ben. Ben. Og fod. Fod. Nå ja. Og nose. Nose. Government? Yes. Minority? With this. With this? Chinese. And the populace. With this, just ignore them. Go. Go. Look. Look. Sit. Hat. Hat. Ja, hej det, Ida. Og hvordan går det?
at jeg skal lære at motionere noget mere og spise noget mere sundt. Og så vil jeg gerne tage mig nogle kiloer. I think that being here with all the people from around the world is more important than the things that we learn at the course, because the things that we learn at the course we can learn anywhere, and things that we learn here will stay with us forever. I think this is the most important experience for me. Det er sjovt. Man møder nye mennesker og nye kulturer. Somebody have a Ramadan or so somebody is from Japan or somebody is handicapped or that's not a problem for me, and it's nice, everybody is nice how it is, and I just accept it, and I have made a lot of friends from these people, so that's very good, I think. Jeg synes, det er en gave at have forskelligheden. En klog mand har engang sagt, at vi bliver født som originaler, men dør som kopier. Og med det mener han jo, at der er så mange ting ude i samfundet, der vil gøre os ens som forbrugere og som samfundsborgere. Men her på højskolen, der har man altså chancen for at møde nogen, der er meget forskellige fra en selv. Og fidusen ved at møde en, der er meget forskellig fra en selv, det er jo, at man kommer til at tænke på, hvad man selv er, hvem man selv er, hvad man kan og hvor man kommer fra. Det eneste, der nok kan være lidt surt, det er, at man skal vende sig til at ikke at spise slik og sodavand og sådan nogle ting. Det kan være rigtig, rigtig hårdt. En gang man kan godt være sur, det der med at skulle have så meget idræt, altså, men det er jo nødvendigt for os. Men vi kan jo så også godt lide det, når vi først kommer i gang. Det værste, det er, når man skal op om morgenen. Det er det værste. We need to get up pretty early. Definitely morning meetings. I don't see any bad sides of being here. I like being here. So, I don't know. No, I don't see it. Gamle Grundtvig, han sagde, at man skal være oplivet. Man skal kunne lide sig selv, man skal kunne lide livet, man skal kunne lide verden. Hvis ikke man kan det, så kan man ikke åbne sig. Så kan man ikke blive motiveret for at lære noget. Så det at blive oplivet, det er vigtigt på en højskole. At man synes, man er noget værd, man gør en forskel.